Ride, bliv ved. Rigtigt. Der får du noget af det. Rigtigt. Bøj til højre, bøj til højre. Tag ham på forhånd, inden han begynder at kigge. Bøj til højre, bøj til højre. Med nu. Der. Der. Rigtigt. Og rid videre. Der får du ham samlet. Sådan der skal du beholde ham. Der går han samlet. Nu dykker han. Kom. Op, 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 op. Mere, mere. Der. Rigtigt. Med nu. Kom. Bliv ved. Bliv ved. Ride. Rigtigt. Der, Charlotte. Der går han, som han skal. Kom, bliv ved, bliv ved, bliv ved. Drive, drive, drive. Rigtigt. Rigtigt. Fint. Læg pisken lidt på. Kom. Der, sådan så han lige får bagparten med. Rigtigt. Kan du mærke, at han tog bagbenet med? Kom, bliv ved, bliv ved. Ride, ride. Sid tungt. Rigtigt. Og vær så nede ad langsiden. Og ikke kontra, men rigtigt. Kom, ride, bliv ved. Samle, samle, samle. Kom, bliv ved, bliv ved. Og vend ind over midterlinjen. Kom, vend. Og ret lige ud og drive lidt frem. Kom, frem, frem, frem. Med energi, med energi. Der, rigtigt. Der, fint. Fint, fint, fint. Og bare ham lidt til højre, så han ikke begynder at kigge ned i hjørnet. Kom, bøj lidt til højre. Samle, samle, bøje. Der. Fint reddet ud af det der. Rigtigt. Kom, bliv ved. Og energi. Energi. Kom, bliv ved. Bliv ved. Rid sammen ham op. Han dykker. Kom, med nu, med nu, med nu. Du er der næsten. Kom så. Rigtigt. Der. Og bare bøj lidt til højre. Bøj lidt til højre. Bøj lidt til højre. Sådan der. Så du får reddet dig ud af det i stedet, hvor han bare går ind i små volter. Prøv at massade en gang til. Kom, massade ned. Ikke dykke. Ikke dykke. Ikke for langt ud. Rigtigt. Det gør ikke noget. Bare bliv ved. Og kom igen på næste langside. Samle. Rigtigt. Der. Frem. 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 Kom. Rigtigt. Og bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Rigtigt. Og ret ham lige ud. Rigtigt. Bare til højre, så han ikke kigger. Kom. Pisken lidt på. Energi. Energi. Kom. Der. Kan du mærke det? Der er det meget bedre. Og nu dykker han lige lidt. Samle ham lidt længere op. Kom. Samle. Samle. Når du samler, så skal du passe på, at du ikke rider for langsomt. Fordi så går han bare kortere. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Det er fint. Der. Der. Der får du noget sving i ham. Rigtigt. Og frem i galop. Højre galop.